implementation of straw-fired boilers in Denmark is a success story, both for heat consumers and for boiler manufacturers. There are many successful boiler manufacturers, among them REKA, where we meet founder and director Christian Larsen. Ja, altså halmfyr, det startede vi jo med at lave det første halmfyr. Det var til en specialkunde, som havde bestilt sådan et, og det var her, kan man sige, nord for byen her. Og det var, kan man sige, først i 1980. Dengang var det egentlig ikke meningen, vi ville gå over måske og lave, kan man sige, manuel halmfyr. Det var manuel. Men så kom der flere bestillinger, fordi det rygtes, at de var rimelig tilfredse med det, vores kunder. Og så kom, kan man sige, bestillingerne lidt hen ad vejen, og på et tidspunkt, så gik vi faktisk til grossister for at høre, om de kunne sælge sådan nogle anlæg, og så fik vi nogle forhandlinger der, men så tog det stort set, kan man sige, smedene begyndte at bestille hos os og så videre. Til sidst så lavede vi så en produktion, sådan. Vi begyndte at eksportere vel cirka et år eller halvanden senere, det har jeg ikke helt styr på. Men så, det var så manuelt fyrede kedler og så videre, og det var ikke så vældig meget, men så begyndte vi så at lave nogle automatiske fyr, og så begyndte det at tage form. Det er jo hele Europa, og vi har også eksporteret til USA, men der astma-reglerne, dem har vi også opfyldt og så videre og så videre, men det er lidt dyrt at producere til astma-reglerne, og det har vi sådan set egentlig droppet indtil videre, og det ser også ud til, at USA i fremtiden vil acceptere de europæiske regler. Altså, når vi sælger til udlandet, så er det selvfølgelig samtidig direkte til en kunde. Det var det i hvert fald i starten, direkte til en kunde. Men så har vi fået, kan man sige, nogle forhandlere i udlandet, og så har vi også fået vores egne afdelinger i udlandet, som så sælger til det land. Altså typisk så er det sådan, når udlandet spørger, så vil de gerne have, at vi overholder, kan man sige, EU-regler. Det har vi jo meget nemt med, fordi det gør vi jo sådan set, kan man sige, i Europa, så det har vi let ved. Problemet kunne være, at når vi tager lande uden for Europa osv., så har de jo slet ikke de samme regler, så kan man næsten gøre det, som man vil. Og så kan de jo egentlig også blive lidt billigere. Nogle gange så vil de ikke købe, kan man sige, anlæg, der er op til europæisk standard, fordi reglerne er så for skrabe, og så er prisen for høj. Sådan. Altså, da det startede der først i 80'erne i Danmark, altså, hvor det virkelig skete noget, der kunne man jo få helt op til 40% af anlægsomkostninger, inklusiv bygninger osv. Det var jo nok det, jeg synes måske var rigeligt, men det satte jo virkelig gang i nogle ting. Så det har været medvirkende årsag, i hvert fald i Danmark. Ja. Det første, vi snakker med kunden om, det er hans behov, og det er ikke altid, de ved, men så må vi jo hjælpe dem en lille smule, og brændsel, det kan de som regel finde ud af det. Vi kan også foreslå et brændsel til det. Og det er jo selvfølgelig altid inden for biobrændsel. Altså proceduren er tit, at vi får en mail, eller vi har en, der ringer. Der ringer mange udlændinger til os, og det gør det med hensyn til service, og det gør det med hensyn til, hvad anlæg skal de vælge, og hvad synes vi, det kunne være en god idé. Og det tager vi så en drøftelse om, som regel i en telefon først, og så kan de godt skrive et eller andet til os. Normalt, hvis det er lidt større anlæg, og der er måske lidt flere anlæg undervejs, jamen, så kan vi godt tage ud og besøge kunden og se, hvad er det, deres behov er. Og så fortæller vi dem lidt om, hvad de kan gøre og hvordan de skal lave anlæg. Og så er det et fuldstændig færdigt koncept, de får. Og det vil sige, at det lever så op til de krav, som vi har lovet dem, og de ønsker, kunden har. Og måske har vi også fortalt kunden, hvad han skal lave af anlæg, når han skal have et rigtig professionelt anlæg. Og det er vi i stand til at levere i dag. Vi ved lige præcis, hvad vi gør. Det er næsten det samme, som da vi leverede en oliekedel og en gaskedel. The Agrobioheat project has demonstrated market potential for boiler manufacturers throughout Europe. You can visit the project website www.agrobioheat.eu for contact and for more information. The Agrobioheat project has received funding from the European Union's Horizon 2020 Research and Innovation Programme under Grant Agreement number 818369.